Nå, vloggen. I dag der er vi samlet. Martin, jeg har fået en, Wikipedia og Mr. News. Og så selvfølgelig mig. Anyways, hvor skal vi hen? Hvor er det, vi skal hen? Vi skal til Gnist Festival. Gnist Festival. Jeg har lige fået den her besked. Vi må ikke doxe ham, vel? Men han hedder Oscar. Hans telefonnummer er det her. Ja. Han er vores stage manager i dag. Fucking Oscar er en kæmpe champ, mand. Skud til Oscar. Skud til Oscar. Anyways, vi skal lukke lortet ned. Må vi se, om der kommer mere end 2. Nu skal... Ja, vi kan se derude. Så er der en rapsmark. Så er der en rapsmark. Ja, og den er gul. Den er gul. Ja, fucking gul. Den er meget gul. Ja. Det er en rigtig rapsmark, det der. Det der. Hold din. Der er stadig fucking 26 minutter til det. Ja. Det er en lang køretur, det her. Men vi har snacks. Jeg har Clickmix. Fuck yeah! Har I fortalt, at Mathias er syg? Nej, vi har ikke fortalt Mathias, han er syg, men Mathias han... Ja, det er fordi han er en twink. den gider ikke suge. Hvor fanden er kogen henne? Kan jeg få 2 voksne Red Fucking kapitalisme! Ja, Mathias han er syg. Han har det ikke så godt lige nu, så han kommer først senere. En mand i vandet. Fuck man, fell into the river in Lego City. Der er en mand i vandet. Hvor er vi henne? Vi er her. Vi er her. Der var taxagrøn. Den var i hvert fald ikke rød. Det var sjovt, hvis det var bravende rødt. Der var taxagrøn. Jeg har det kun på kamera. Da I var små, ikke? Satte de så ild til spidsen af saltstang for at lade som om I stod og røg? Nej, jeg røg grønt. Jeg havde ikke lighter, da jeg var barn, tror jeg. Det var min far, der gjorde det for mig. Nå. Jeg var sådan, nej Emil, nu skal du også have en cigaret. Hvis nogen spørger, hvad vi lytter til, så lytter vi til Push's soundtrack. Det er fucking godt. Det er fucking godt. Frank! Du skylder mig penge! Frank! Du skulle hjælpe med køleskab. Frank, du er min gode ven. Frank, vi er venner, du. Frank, min bedste ven på Nørrebro. Du skylder mig penge. Markus, kig ud! Hej, mit navn er Emil fra Nus, og jeg står her med bassisten fra Nus. Jeg har aldrig mødt ham før. Det er første gang, jeg ser ham. Ja. Goddag. Dags. Markus Kiel, bassist i Nus. Theodor. Nej. Mit navn er Nardwar, faktisk. Okay. Jeg har insiderviden. Hvad lavede du til Martins studentergilde sidste år? Det snakker vi ikke om. Ja, jeg var der ikke. Jeg har noget insiderkilder her på telefonen. Hej, Emil fra Nus. Det derovre, det skulle have været der, hvor vi skulle have spillet. Men fordi vi er så pisse fucking seje, så spiller vi derovre i stedet. I et stort telt. I det store telt. Nus på eventyr til Stavns Fyr. Det her, det er fandme ikke et eventyr værdigt. Det kan jeg love dig for. Jo, hvad så? Vi er Nus, og vi sidder herude foran Stavns Fyr. Det er lige så stort som vores fede pikke. Ja, lige stort. Nej, Emil, du kan drømme videre. Du kan drømme videre. Hvad fanden snakker du om? Jeg har set din tisse, mand. Kæmpe pause. Klokken den er nu 4:15. Og vi venter bare på, jeg ved, hvad venter vi egentlig på? Vi venter på at komme op i det her tårn her, når Markus har drukket sin øl. Bier godt. Det smager helvede til. Så skal vi op ud og udforske, vi skal på eventyr. Find dejlige damer. Hvad siger du? Horse? Jeg kommer her for at bolle milkshake. Hvad siger du, Markus? Jeg er kommet her for at drikke milkshake og bolle damer. Og jeg er snart færdig med min øl. Med din øl? Hvor er din milkshake? Skal du knippe en milkshake, eller hvad? Hvor er det, vi er på vej hen lige nu? Vi er i Rundetårn i København. Hede dyr. Kunne I forestille jer at gå ned? Jeg føler, at jeg bliver født på ny. Den er lille, den der her.
Det her, det er festivalpladsen, der er camping herovre. Så er der music herovre. Hell yeah! Også band. Nu sker der det, at Markus han får lagt eyeliner. Hej og velkommen til Pyroman Klubben med Nus. Emil han er i gang med at prøve at sætte ild til sig selv. Det sker jo en gang imellem. Det er det, hvad den røde sofa tror, den er. Det er det faktisk. Den røde sofa ser sådan her ud. Ja, men den er ikke lige så god. De unge møder. Ja, den er også god. Den er god. Altså, I kører en meget reading her. Jeg skulle bare... De unge mødre. Hvad er status? Status er, der er ikke nogen status. Se her. Der er 3. Og hvis det er et træ, der er 3. Og hvis det er et træ, der er endnu et træ. Og hvis man samler nok træer, så får man det, der hedder en skov. Og hvis man har en god skov, så kan man også pisse i den. Vi står her på Gnist Festival. Vi står ved en skov. Du kigger den her vej, så er der også en skov. Ja. Til venstre, Men så hvis du kigger herover, så har vi scenen, vi skal spille på. Det hedder Lynet. Ligesom... Lad mig gå ind og boller mig i røven. Og vi er jo faktisk blevet opgraderet, fordi det derovre, det var den scene, vi skulle have spillet på. Ja. Og det er jo bare fucking fedt at blive opgraderet. Ja, altså, vi var der pisse seje. Hvis man kigger den her vej, så har vi et fyr. Det er 27 høj. 27 meter høj fyr. Og jeg kan love dig for, at du skal ikke have brede skuldre, ellers så kommer du ikke igennem. Nej, det gør man sgu ikke. Så vi kom alle sammen igennem. Ja. Ja, og så forlod vi vores bassist, fordi det var haha funny, og så gik han bare. Jeg fandt en bajer. Associerer ikke med dem. Jamen, velkommen til vloggen igen. Klokken er 19.42. Der er en rapsmark. Det er ikke bare en rapsmark. Det er rapsmarken. Prøv at se, hvor flot den er. Se, hvordan den spreder sig ud i horisonten. Det er bare gult på gult. Ligesom et fucking monorig. Til flere ratings af rapsmarker, fordi det er smukt. Er det nus? Nej, det er taberband. Er det nus? Kan du lade være med at filme mig? Bong, så er der bong, så er der bong, så er der bong. Hvordan har vi det? Meget sådan Claus, fordi du er så tæt på. Hvem er Claus? Og hvorfor er han så tæt på? Fordi han giver mig forbi. Jeg fryser. Vi har haft nogle gode spillere i dag. Ja. Folk har virkelig lagt scenen godt og virkelig lagt en hård kamp. Vi skal virkelig leve op til publikum her. Og jeg kan mærke, at det bliver et tough crowd, men jeg tror godt, vi kan sparke benene væk under dem. Jeg tror, vi giver dem et chok, specielt i anden halvleg der, hvor det rigtig går amok. Altså, det bliver fuldstændig sindssygt jo. Jeg threw up. Mom, I threw up. Nej, okay, godt. Hvis du gør det, så bare lige over højre skulder. Hej, mit navn er Emil. Jeg er pisseklar. Jeg vidste, at det ville blive en god aften, da jeg hørte nogen nede i crowdet til lydprøven sige, fuck, hvor lyder det lort. Så jeg er mega glad. Jeg håber, jeg lytter. Viva Nu!